Når man ser på Peter Hansens maleri, så ser man måske allerførst bevægelsen, og så ser man lyset. Man ser lyset i trækronerne, og så ser man lyset i pigernes tøj, og så ser man lyset i deres ansigter, og så ser man, hvor forskellige de her piger er, hvor forskellige de forholder sig til situationen, deres indbyrdes opmærksomhed, og hvordan de er koncentreret, og den koncentration er ligesom ikke, den drejer sig ikke kun om legen, om hvorvidt de er ved at fange nogen eller ved at blive fanget, men den drejer sig også om deres indbyrdes hierarkier, hvor de står, der er alt muligt usagt imellem dem. I forgrunden ser man en pige, som tydeligvis er sådan lidt kudet, og det er næsten som om, at hun forholder sig til en eller anden magt, som vi ikke kan se. Og sådan er små piger jo, det ved vi godt. Hvis man ved det, så er der virkelig mange historier i Hansens maleri, men de ligger under overfladen, og han fortæller dem gennem dine egne indlæste erfaringer og dine indlæste minder. Når Abildgaard derimod fortæller historier, så er det nærmest demonstrativt vildt.